Det var sådan her, det endte for mig, da jeg prøvede at lave en 10-kalorie-challenge. Jeg kan simpelthen ikke holde det ind i mig mere. Jeg bliver sådan nødt til at ramme toilettet. Jeg er altså en af de første danskere, der er ved at klare den her 10-kalorie-challenge, som mange kender. Hvis I vil se, hvordan det gik, så bind den på YouTube. Herinde, Martin, her kan I se min video, og det er den nyeste, den her challenge her. Hop ind og sop gerne, please. Det betyder meget.